Hej, Lasse fra Stændervad igen. Står I og arbejder med farlige stoffer, og I bruger handsker og I bruger masker, så er det ikke altid det er nok. Og derfor så kan det være en god idé, at man kigger i retning af en beskyttelsesdragt. Og for man vælger den helt rigtige beskyttelsesdragt, så er der nogle ting, man skal være ops på. Og det kan være sådan lidt et virvar at finde ud af, fordi nogle gange så kan det være, at du vælger en dragt, der måske beskytter for lidt. Andre gange kan du vælge en dragt, der måske er alt for tung og beskytter alt for meget end det, du har brug for. Og i sidste ende så handler det jo om, at man har det godt på arbejde, og man heller ikke kommer derfra med de store udgifter. Så hos os, der kan vi rådgive jer i brug af det helt rigtige udstyr og den rigtige dragt, når I skal arbejde med skadelige stoffer og gasarter. Vi har engangsdragter til, hvad det skulle være. Om I har de løse støvdragter på til maleopgaver eller isoleringsopgaver, eller I kommer over i det lidt mere tunge udstyr, som for eksempel den her engangsgasdragt, som er lavet af forskellige lag folie, som beskytter mod gasser og andre lignende ting. Fordelen med engangsdragter, de skal bruges én gang, de skal ikke gøres ren. De koster en brøkdel af, hvad konventionelle gummidragter koster. Og så fylder de ingenting. De er nemme at have med, og de vejer ikke særlig meget. Så hvis I står og skal ud på en opgave med noget sanering eller lignende, så giv os et kald eller klik ind på stændervad.dk, fordi vi kan hjælpe jer lidt med jeres beskyttelsesdragt.